Velkommen til mandagshyggevideoen. Og i dag så skal vi lave tom yum og chicken flavor noodles. Og grunden til at vi laver hyggevideo om mandagen er fordi alle ved mandagen lortedag. Og jeg har tom yum, og jeg har chicken. Vent, det er forkert! Kom, lad os koge noget vand. Og her er elkæden. Og den skal vi bruge til at koge noget vand, fordi vi skal lave nudler. Så tager vi nudlerne ud af pakken, og så åbner vi de her og putter krydderierne i. Så skal vi klippe krydderierne. 3, 2. Det er sådan, man stiller sin chili. Olivias krydderier. Ej, okay, hallo. Virkelig høj, okay? Altså, hvis jeg går helt frem i kameraet. Det skal også for mig, bro. Ej, ikke slå sådan. Bare stå ned på tæer. Bare lad være med at stå på tæer. Martas krydderier. Ej, hallo guys. Okay, lad os tænde nogle julelys for at tage stemningen op. Guys, ikke lege med is. Så skal vi hælde vand på vores nudler. Det er sygt godt. Og smil. Her har vi vores nudler. Okay, så nu spiser vi vores nudler. Min er spicy, og hendes er ikke. Men vi ville godt spørge jer, om I kunne spørge om mange random spørgsmål i kommentarfeltet. Ikke hvor vi bor. Ikke hvor gamle vi er. Og ikke noget sådan, you know. Det må godt være personligt, men det må ikke være for personligt. Yeah. Ikke sådan, where do you live? men sådan, I må godt lave, så vi kan lave Q&A næste video. I må godt lave, så vi kan lave Q&A næste video. I må godt skrive, hvad I vil. Men hvis I skriver noget upassende, så kommer vi til at slette jeres kommentar. Det ser Skål!